Vi skal spille Super 7 HD. Et spil, det gælder om at få 7. Ikke mere, ikke mindre. Kun 7. Vi trykker på Start Game, stort til venstre. Vi gør os parat, for det går hurtigere og hurtigere. Der kommer tal fra alle sider. Her er 2 og 5, vi trækker dem sammen, så de sammen giver 7. Der kommer igen 2 og 5. Vi skal lige passe på de andre 2 og 5. Det giver 7. Vi får point, for vi kombinerer 2 og 5. 3 og 5 giver 8, dem kan vi ikke bruge, men 3 og 3 giver 6, så mangler vi 2, og vi mangler 1, og vi har 1 der, og vi kan lave 6, og vi kan lave en 7'er, ja, 2 faktisk. Og vi bliver ved. Og vi får mindre tal, og vi får flere forskellige tal, og det går lidt hurtigere nu. Hov, der var en stjerne. Hvis vi trækker den sammen med et vilkårligt tal, så giver den 7. Det er en slags joker. Vi har 5, vi har 3. Vi har 5. Nu har vi 6. Ja, vi skal være hurtige. Vi har 5, vi har 6. Pas på ikke komme for tæt på kanterne. Det duer ikke. Nu skal vi være hurtige. Der var en 2, og vi kan få 6. Og hvis vi går hen og... Ja, så kan det gå. Spillet er slut. Men det var en ny high score, så vi indtaster vores kaldenavn. Trykker OK. Vi er færdige. Vi vil ikke spille mere.